Ja. Klar, nu kommer den. Pas dig. Ja. Og til mig. Og en gang til. God til at gribe. Så skal du prøve at kaste med overhånd, hedder det. Okay? Så kaster du overhånd til mig. Flot. Og den anden hånd, den derovre. Ja. Og igen den anden hånd derovre. Det er lidt sværere, hva'? Ja. Jeg synes, du er god til det, kom. Flot. Alle tider.